Så blev det tid til, at vi skulle smage på de her bolcher, som havde jeg sendt. Har foreslået os. Og jeg tror ikke, at du havde tænkt, at det var noget, som du skulle være med til. Nej. Det blev en lille udfordring her, og det er faktisk det, at I har sikkert set dem i andre videoer, men der er jo det her, der hedder Toxic Waste, som uofficielt er det sureste bolche i verden, og I har sikkert set andre YouTubere allerede køre den, og den skulle være ret sur. Altså, jeg kan næsten mærke, hvordan at det... det går ondt her lige nu. Bare ved tanken om det. Ja. Så vi gør faktisk det, at vi lige varmer op, fordi du har købt en anden type sur slik, og det er altså noget af det her, der er på top 10-listen over noget af det sureste. Der skulle altså være sådan nogle her, som hedder chewables, så det er altså ikke et bolche, det betyder sådan, at man bare lige kan få ind, og så kan vi lige sidde og smage lidt på dem. Det, der er sjovt ved det her, det er, at Louis og jeg, vi har vidt forskellige smag. Det er sjældent, vi kan finde for eksempel en energidrik, som vi begge to, vi kan lide. Der er nogle gange, som hun kommer over til mig og siger, kan du lide den her? Ja, den er sygt god. Du beholder den bare. Og det sker tit. Det sker ret tit. Så nu har vi åbnet den her, og der skulle være nogle forskellige smagsnuancer her i. Der er tre forskellige smagsnuancer. Der er green apple, hvilket i sig selv også er lidt surt nogle gange. Der er sour orange, den tror jeg vil gå efter, jeg elsker sure ting. Og så er der strawberry. Så er der strawberry. Hvad fanden kunne du tænke dig? Æble, jordbær eller orange? Men jeg vil også gerne prøve en orange. Nu får du orange. Orange til dig. Det er mine fede fingre til at få fat i det rigtige her. Okay, TNT. Allerede der, så tænker jeg, at det lover ikke godt, fordi jeg synes, jeg har læst, at TNT ikke skulle være så godt. Men lad os prøve dem ad. I har i hvert fald lært mig, at det ikke er så godt ind i... Minecraft. Ja. Det er ikke for dig nu. Som man siger. Jo. Ej, nu fik jeg også min. Okay. Den ser fin ud. Skal vi tage dem på samme tid? Ja. Skål. Okay, på ydersiden der er der ikke så meget lige at komme efter. Nej, den minder om de der, jeg er ikke så god til at forklare. Men det minder om dem. Nu kommer man ind til noget. Hej. Det er godt det her. Ej, det er modbydeligt. Jeg er god. Jeg har slukket mig nu. Ej. Og ja, der er lige en lille bonusinfo her, det er, udover at jeg er jo rigtig glad for sur slik, og Louis åbenbart ikke er. Louis kan heller ikke så godt lide at have ting i hendes mund, altså sådan noget mad og sådan. Ja, jeg kommer hurtigt til at sluge altså bolcher, det kan jeg slet ikke finde ud af at have et bolcher i min mund, jeg kommer til at sluge det med det samme. Det skal vi passe på med, fordi lige om lidt, der skal vi have fat i det sureste bolcher i hele verden. Og som jeg har set i nogle af de andre videoer, så er der instant surhed, der dukker op, og... Lidt senere skulle der så også komme, når du tykker det. Så det er ikke noget med at sluge bolcher, du er nødt til at få det tykket. Og det er værre end det her. Og der er jo så igen, skulle der jo være nogle forskellige smag her. Her er der fem forskellige i den her Toxic Waste, altså. Der skulle være nogle forskellige, hvor du også bare kan købe en, der kun er green apple osv. Nu finder jeg lige smagene frem her. Der er blue raspberry, der er lemon, der er apple, der er watermelon og der er black cherry. Okay, jeg prøver en lemon. Lemon, det er gul. Det skulle så gerne være noget af det sureste. Det var måske dumt. Den kunne jeg godt have tænkt mig ellers. Kan vi vide, om der er en mere gul? Der er en gul mere. Okay, jamen så lad os da springe lige ud i det. Og så jeg tror bare lige, I skal jo til at opleve det her nu. Eller rettere sagt, det er nok egentlig os, der skal opleve det. Men I får altså lige, inden vi tager den her, så får I lige 5 sekunder. Fordi jeg tror ikke på, at I både kan trykke på like-knappen, og sikre jer, at I har subscribet, og skrive i kommentarfeltet, hvem af os to, I tror, der knækker under for den her. Jeg gør ikke. I har 5 sekunder fra nu. Sådan. Jamen, så lad os bare få åbent den her og komme i gang. Du er allerede kommet godt ind til bolsjet der. Det ser meget harmløst ud. Ja, det ligner jo bare sådan en... hvad hedder dem, der man får til hals nogle gange? Strepsil. Ja, det ligner ja. Jo bare en fin strepsil. Det kan jo også godt være lidt sure. Ja, ja. Skål. Og man kan godt fornemme, den er der med det samme. Det er faktisk ret god. Ej, det gør noget vildt. Ej. Jeg kan godt forestille mig, at den der æble, ej, det at den også vil være god. Det lyder som en, der har meget mundvand. Det har jeg også. Den er virkelig god. Jeg er virkelig kæmpe for ikke at sluge den. Som man siger. Dem er nemlig skal vi også have til fredag, slet fremover. De er virkelig gode. Nej, du snyder. Jeg har ikke. Jeg har ikke slugt den. Ej, der er altså ikke nogen, der kan lide det her.
tror, vi tager lige en blå en med her i købet. Fordi nu er det sure, som begynder at holde op. Men vi skal godt lige... Ja, nu kan jeg lidt bedre holde den ud. Mm. Mm. Men jeg skulle lige have en pause. Ja, men den blå, den er virkelig god. Mm, jeg skal ikke have færd. Er du sikker? Mm. Mm, de er virkelig gode. Du må virkelig gerne beholde dem der. Åh, tak. Tusind tak. den blå, det er blue raspberry. Hold da kæft, den er god. Hvad var det, vi læste? Hvis man spiser 10... Nå ja, så begynder tungen at bløde. Så bløder tungen. Det tror jeg på. Det er lige før, jeg ikke skal have mere end en, før det gør det. Jeg tror bare, jeg spiser 9 så. Fordi så er man sikret. Mm. Nå, du må have lyst til... Ja, jeg skulle lige sige, at du må jo knase i dem nu. Når der kom ham, så vi knase i dem. Ej, der kom der lige sådan en gave ekstra, hva'? Ah. Mm. Nå. Men jeg vil stadig sige, at det her, det vil jeg hellere, end jeg vil spise flere chilier. Der var der sådan en video, hvor jeg er tabt. Og så skulle jeg spise chili. 1000 likes, og så tager vi vingummi ind. Nej, oh fuck. Er det den der stærke en? 9 millioner på skovvidderskalaen. Nej. 1000 likes, så er vi der. Nej.